Samarbejdsaftalen er den overenskomst, der omkranser udøvelse af ledelsesretten. Samarbejdsudvalget, eller SU som det ofte kaldes, er et forum for samarbejde mellem ledelse og medarbejdere og etableret for at være med til at kvalificere ledelsens beslutningsgrundlag, når der skal træffes beslutninger af betydning vedrørende arbejdspersonale og samarbejdsforhold. Det sker via medarbejderrepræsentanterne i SU, som indhenter input fra kollegaerne rundt om på arbejdspladsen. For at SU kan skabe værdi, er det afgørende, at både ledelses- og medarbejderrepræsentanterne kender deres roller og forpligtigelser. Ledelsesrepræsentanterne skal informere om påtænkte beslutninger i forhold til arbejdspersonale eller samarbejdsforhold, og medarbejderrepræsentanterne skal informere om synspunkter og forhold, der fylder hos medarbejderne. Herudover er det afgørende at have fokus på 3 centrale forudsætninger for, at SU-arbejdet kan skabe værdi. Den første forudsætning er et tilstrækkeligt informationsgrundlag for ledelsens påtænkte beslutninger. Informationen skal som udgangspunkt være skriftlig, og den skal gives i god nok tid og være tilstrækkeligt til, at medarbejderrepræsentanterne har mulighed for at tale med deres kollegaer, inden de mødes med ledelsen i SU for at drøfte emnet. Den anden forudsætning er baglandsarbejdet. Medarbejderrepræsentanterne repræsenterer tilsammen alle medarbejderne inden for SU's område. Det er medarbejderrepræsentantens opgave og ansvar at indsamle inputs for dem, de repræsenterer, og at fremføre disse input på et SU-møde med ledelsen. Den tredje og sidste forudsætning er selve drøftelsen på et SU-møde, hvor man gennem dialog samarbejder om arbejdspladsens forhold ved at udveksle synspunkter og perspektiver for at indsamle viden og forstå hinanden. Drøftelserne har til formål at berige grundlaget for ledelsens beslutning og mulighed for at adressere forhold på arbejdspladsen. Disse 3 forudsætninger kan anskues som mekanismer, der skal køre i takt og understøtter hinanden. Når de gør det, bliver samarbejdsudvalget til gengæld også en effektiv kommunikationskanal, der sikrer medarbejdernes perspektiver og indsigten ude fra arbejdspladserne ind i beslutningsgrundlaget, og dermed forudsætningerne for at skabe velfungerende og attraktive statslige arbejdspladser.